Go, go, go! Hurtig og jolly! Tunge røven, mand! Se noget grønt, blå? Er de grønt? Er Mikkel nede? Ja, Mikkel nede, men han er nede i grøn. Martin i grøn. Min er i grøn. Martin i grøn! Fælder, hold dig i grøn, hold dig i grøn! De er flere ind i grøn nu. De er mange i grøn. Høj! Over bag burger. Vi skal have ham der, så. De lever i vores skov, de lever i vores skov, skidt. Ja. Jeg skal bare op. Vi skal bare rydde dem derude på højre side, så jeg kan smide en granat. Ah, han kigger! Wow. Har vi nogen, der holder røven? Hva? Har vi nogen, der holder røven? Ja, vi har det her chili der. Det er stærkt nok. Jeg synes, jeg fik meget sig, at han løb, men det kan godt være, han ikke mærker det. Kig ind i grøn, kig ind i grøn! Er der en blå river, Mikkel? Jo, bare. What? Ja. Eller er han gået? Nej, hvad så? Grøn der, grøn der. Mikkel op igen. Hvordan kunne I lære Mikkel at blive genoplevet? Vi går rundt op. Vi kan ikke sikkert blive genoplevet. Ja. Grøn der. Hvad er det her, grøn der? Jamen, jeg skal bare have dem der bag burger nede, så jeg kan komme op. Hvad? Altså, kan vi støtte? Kan vi støtte på... En nede. Wow. Sindssygt. Sindssygt. Bare der, vi hører om en burger. Også med burger stadigvæk? Ja. Bare der, vi er klar til dem op. Ja. Jeg fik ham. Nice. Hernede. Kan vi blive over til dem? Kan jeg? Det er mere om, der er nogen i grøn blå. Vi har masser af aktivitet ved tvær. De er i grøn. Og så er de bagerste container nede i en ny by. Er de i døren stadigvæk? Hit! Tak. Bånd! Ja, hold øje med det. Jeg har kamp her. Jeg har kamp her. Bare hold dem der. Jeg siger, de kommer ned fra hegnet af. Løfte, pas på overfor grøn! Overfor grøn! Er der stadig folk bag burger, eller? Der er ikke tid til mig. Altså, er der noget, der siger til mig? Jeg har en tak. Ja, det er det, jeg tænker. Det tror du kan den her vej fra. Den her vej? Ja, den her vej. Jamen, er der ikke noget nede i garagen? Sagtens. Vi har flamme herude. Så er der ikke en fra i tredje bygge? Jo, der er stadig folk i vandtankene. Ja, klip, jeg siger til dig, der er folk bag burger. To mand bag burger. To fjender bag burger. Højen bag burger. Bag højen her, velkommen. Jeg var ikke der med overfarve den der. Har de skudt? Der ligger en sted derom. Jeg ser ham. Er det et hoved, det der? Nej, det er en træstup, det der, mand. Altså, vi kan sagtens komme rundt, Kenneth. Sagtens. Men lyft, der er to bag højen lige frem. Ja, du hører godt. Hvad for en høj? Den her? De er højen, altså. De rykker ud for grøn, ud for grøn, ud for grøn. Vestre. Vestre, det var hans retning. Åh, så, undskyld.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130
Ind i grøn! Ind i grøn! Kom nu, mand! Pas på der! To mand derovre, en ned. En ned, en ned. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti. Otte, ni, ti. Fucking idiot. Oi, shit. Han har rykket sig. Så med, godt skud. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. 9, 10. Jeg kører på den sådan. Ja. Hold kæft, for...